Hej, og tillykke med din svampeboks. Jeg står oppe hos Travtomater på Jagtvej, og det er her, vi får lavet svampeboksene. Og måden en svampeboks fungerer på, det er, at du kan skære ud, åbne op, give den måske en lille smule med lidt vand, en forstøverflaske, stiller den et mørkt og køligt sted, ikke om radiatoren, ikke lige vindueskarmen, og så genbesøger du den cirka en gang om dagen og ser, om der er sket noget, og efter cirka 14 dage, så vil der begynde at vokse noget ud. Du kan se svampens frugtlegemer her, de begynder stille og roligt at vokse ud, og så når de når det her sted, så går det hurtigt. Så går der en 3-5 dage, så kommer svampen til at se nogenlunde sådan her ud, og så er det bare at vride den af, høste, og så kan du faktisk starte forfra. Du kan vende din svampeboks om, finde den næste markering, skære ud der, give den en smule vand, sæt den mørkt og køligt sted, så kører bussen.